gotta go. Would you take me home? I wanna ride it. Jeg undrer mig over, hvordan mennesker bliver nødt til at mødes på grund af corona. Jeg har ikke selv mødtes med nogen siden nedlukningen af det danske samfund, og jeg vil gerne blive klogere på, hvorfor og hvordan mennesker de mødes i den her tid. Og da man kun kan mødes udenfor, så er jeg taget i Mindeparken for at undersøge, hvordan andre mennesker er sammen. Nu har jeg så næsten været hele Mindeparken rundt på en halv times tid, og jeg har set folk, der spiller ølbowling, holder fødselsdag, kongespil og ellers bare sidder og hygger sig. Så for ligesom nærmere at kunne finde ud af, hvordan de har det, så må jeg hellere gå hen og spørge dem. Efter kort tid mødte jeg en venindegruppe, som gerne ville fortælle mig om, hvorfor de var sammen. Vi fejrer vores veninde, som havde fødselsdag i går, så hun er inviteret til fødselsdag her, i stedet for at fejre det derhjemme. Pigegruppen har forsøgt at se hinanden så meget som muligt her under coronatiden, men de har måttet være sammen på en anden måde. Normalt har vi jo bare mødtes op i en eller anden lejlighed, så i stedet for at vi taget i parker eller gået en tur, og sådan været steder, hvor der var meget luft omkring, og hvor man har kunne holde den fornødne afstand. Ja, det er heller ikke sådan, at vi har givet hinanden et kram eller gået hånd i hånd, altså sådan har det slet ikke været. Vi har gået med god afstand, og det er også derfor, vi har valgt at være udenfor, fordi så er det nemmere at være flere sammen i hvert fald. Selvom pigerne mødes udenfor, så er de stadigvæk opmærksomme på at tage hensyn til hinanden. Ja, det synes jeg. Det er selvfølgelig altid mega svært det der med at holde 2 meters afstand. Sådan, fordi altså, nu står vi også lidt tættere på hinanden, men vi føler lidt, at så snart der bare er lidt luft omkring en, så gør det i hvert fald lidt bedre. Ja. På trods af corona har de gjort deres bedste for at have en helt normal dag sammen. Jamen i dag så vi mødes, og så har vi fået lidt at spise, og vi har spillet lidt ølbowling, drukket lidt vin. Bare gaver til en fødselsdag. Ja, lavet sådan lidt forskelligt. Ja. Det gik ikke så godt for vores hold, men sådan er det jo. For Sofie og Simone er det især vigtigt at ses med veninderne i den her svære tid. Ja, for mit vedkommende er det i hvert fald et socialt behov, jeg har. Og så for ikke at sidde alene hjemme og blive helt skør i hovedet i min egen lejlighed. Ja, altså jeg har været ude at rejse i 3 måneder inden, og jeg blev kaldt hjem på grund af corona. Og så efter de der 2 ugers karantæne, så har man været meget alene. Og så, fordi vi bare generelt er vant til at være vildt meget sammen som veninder, så tror jeg bare, det føles rigtig naturligt, at vi stadig gør det. Ja. Bare med lidt nogle andre sådan omstændigheder. Ja, helt klart. Efter at have været en tur i Mindeparken og snakket med pigerne, så har jeg lært, at det er vigtigt at være sammen med andre, og at det også kan foregå på en sikker måde her i coronatiden, men man stadigvæk skal huske at holde sine forholdsregler.